Skal vi jo bare starte? Ja. Er du startet? Okay. Er du præst til konfirmation? Ja, jeg har konfirmandhold hver år. Det er lidt forskelligt, hvor mange hold jeg har, men jeg plejer at have ret mange konfirmander. Tror du så, at der er nogen, der kun bliver konfirmeret for gaverne, festen eller traditionens skyld, selvom de ikke er kristne? Ja, det tror jeg. Men det kan jeg ikke altid se. Men ud af samtalerne, der kan man da godt fornemme nogle gange, at og der er også nogle få, som siger det lige direkte, at det bare er en tradition. Hvor mange tror du, der gør det? Det kan jeg ikke sætte tal på. Det kan jeg ikke. Det vil, men jeg synes egentlig generelt set, at de fleste, de har... Vi oplever også nogen, der går til konfirmandundervisning, som ikke tror, men de vil gerne have lov til at gå, så de bliver bekendt med, hvad kristendommen er. Men som vælger ikke at blive konfirmeret. Så. Tror du, der er andre grunde til, at de bliver konfirmeret, om de tror på kristendom? Altså andet end gaverne og traditionen og festen. Det er svært at sige. Man kan jo godt forestille sig, at der er nogen, der tænker på kristendommen som sådan en moral. Men det synes jeg ikke er en god vej at gå. Men jeg kan jo ikke på den måde nægte nogen at bekende deres tro. De bliver jo gjort klar med, at konfirmationen, der skal de jo aflægge en trosbekendelse i kirken. Og så længe de kan gøre det med deres egen samvittighed, så synes jeg, at det er deres valg. Altså, jeg kan ikke se deres hjerter, jeg kan ikke træffe afgørelserne for deres hjerter og for hvem de er. Ja. Har du opdaget nogen, der har gjort det, og hvis ja, så hvad gjorde du så? Jamen, jeg kan kun tale med dem. Vi kan ikke tvinge nogen til hverken at tro. Det kan vi jo ikke. Vi kan fortælle dem om det, vi som kirke og som kristne tror på, og lægge det frem for dem. Om de vælger at gøre det eller ikke gøre det, det er og bliver i sidste ende i virkeligheden deres valg. Hvad synes du om alt det med, at de kun gør det for gaverne eller festen eller så bare traditionens skyld? Det synes jeg er dumt. Jeg synes, det er dumt, hvis der er nogen, der vælger faktisk at stå foran en masse andre mennesker. Og for den sags skyld også den Gud, som de så ikke tror på, men den Gud, som jeg tror på, er der. Og sige noget om sig selv, som ikke er sandt. Hvis man ikke tror på det, så synes jeg, at man skal respektere sig selv på en sådan måde, at man faktisk ikke vælger at gøre det. Har du et råd til unge, som ikke har bestemt sig, om de tror på kristendommen endnu, men som snart skal konfirmeres? Jamen, jeg synes, at folk de skal give det en chance. Jeg synes, de skal have muligheden for at komme og undersøge. Og et hvert menneske, som ikke er kristen, vil jeg da opfordre til at undersøge, komme til gudstjenester, opleve og høre Guds ord, høre og være en del af gudstjenesten. Jeg tror på, at Gud kan søges, og jeg tror også på, at Gud kan findes. Jeg tror på, at Gud kan erfares. Også fordi jeg tror på en Gud, som ikke er lukket ind i himlen, men som er nærværende, som er til stede, som taler. Og jeg tror ikke på, at man sådan kan sige, at der er quick fix løsninger. Det med at søge Gud, det kan være noget, der sker over tid. Det er noget, vi modnes i. For selvfølgelig for nogle mennesker, der er det jo, der opleves det lige nu og her. Men vores veje til at finde Gud, de kan være meget forskellige. Også fordi vi er forskellige mennesker. Vi kan have meget forskelligt med i bagagen. Så ja. Er du selv kristen? Ja, jeg er kristen. Blev du så konfirmeret? Jeg blev konfirmeret, og jeg blev også døbt. Altså jeg blev døbt som barn. Jeg var ikke ret mange uger før jeg blev døbt. Og jeg voksede op i et hjem, hvor man har praktiseret kristendommen. Både i hjemmet og i kirken. Og på et tidspunkt i mit liv, så måtte jeg jo selv afgøre for mig, om det var en vej og et spor, jeg ville vælge. Og der på mange måder søgte jeg også for at finde svar. Svarene er jo ikke medfødte. Det er jo noget, som vi igen og igen stiller og som vi lever med. Så jeg er blevet konfirmeret, og sidenhen så læst yderligere, læst teologi, og den vej også haft
nogle gode muligheder for at tænke troen igennem. Troede du på kristendom, da du blev konfirmeret? Ja. Hvis du siger til dem, som blev konfirmeret uden at være hvad? Jeg skal lige læse den. Ja, jeg skal lige. Undskyld. Okay, Kan du stoppe klippet, så starte det forfra? For så... når de bliver konfirmeret, uden at de er kristne, og at de bare gør det for gavene, synes jeg så, at de sådan lyver sådan over for kirken, og ligesom, når de bare sådan ikke er kristne, så det giver det der løfte. Det tror jeg, alle vil være enige om. At hvis man rejser sig op og siger, at man er noget, som man ikke er, så er det et udtryk for en usandhed. Så er det jo netop, altså så er det at lyve for sig selv, det er at lyve for andre mennesker, det er at lyve for Gud. Men altså, jeg tænker også, at man skal heller ikke stille større krav til en konfirmand, at han eller hun skal være så afklaret i alle ting, helt ude i fingerspidserne. Tro er jo ikke først og fremmest, at man ved alle ting. Tro er faktisk, at man har et forhold til Gud. Troen er og bliver først og fremmest et forhold. Disciplerne, som fulgtes med Jesus, de havde jo også mange ting, som de ikke havde styr på i deres tro. Men de fulgte Jesus, de hørte til hos ham, og Jesus han havde taget dem til sig som sine. Og det er jo det, der sker i dåben, og det er også det, vi bekræfter i konfirmationen, at vi hører til hos Gud. Hvad synes du om, at de lyver for kirken? Men jeg synes altid, det er dårligt at lyve. Men jeg vil ikke sådan begynde at vide, at jeg har ingen ret til at se ned på nogen. Ud af en forsamling på 1000 mennesker, der tror jeg ikke, der er en, der vil rejse sig op, hvis der blev spurgt, om der var nogen herinde, der aldrig havde løjet. Vi har alle løjet. Vi har alle talt usandt. Vi har alle brugt ord, som har skadet andre mennesker. Så jeg ved ikke, om jeg skal være så hård. Jeg synes bare, at det er en meget vigtig beslutning, hvad jeg tror på. Og der synes jeg, man skal være sandfærdig over for sig selv, over for de mennesker, man lever sammen med. Ser du dem så som rigtige konfirmander, hvis de bliver konfirmeret uden de er kristne? I sagens natur er de jo så ikke konfirmander, fordi de har jo i realiteten ikke bekræftet det. Men vi skal bare hele tiden lige blive ved med at huske, at en ting det er, hvad folk de nogle gange siger, og hvad der virkelig er i hjerterne. Mm. Så der kunne man jo godt forestille sig, at der var en, som sagde, at han troede på Gud, men ikke troede på Gud. Og måske en, som ikke var så klar i sit udsagn om, at han tror på Gud, men faktisk dybt inden tror på Gud. Så altid det der med lige, hvad folk de i det ydre siger, det skal man jo sådan set grundlæggende forholde sig til og tage alvorligt. Men nogen kan overspille, og andre kan, ja. Siger du, altså dem, der ikke bliver konfirmeret, eller dem, der bliver konfirmeret uden de kristne, siger de nogensinde til dig, at de kristne bliver konfirmeret? Nej, det synes jeg ikke. Og jeg ved jo heller ikke, om de tør at sige det. Hvis de sådan bare, altså, det er jo det. Jeg er også en autoritetsperson, ligesom en lærer er. Og hvis de gerne vil konfirmere sig, de bare har en mindste smule frygt for, at hvis de kommer og siger til mig, jeg tror ikke, men jeg vil gerne konfirmeres for gavernes skyld. Hvis de så har en idé om, at jeg vil tage en konsekvens af det, så er de jo tige stille jo. Det de ønsker, det er jo, i det tilfælde, det eksempel de giver, så vil det jo være gaverne og festen og de ting. Og det vil de da ikke prøve på at sætte over styr ved at gøre det. Tror du så, de kommer i himlen, hvis de bliver konfirmeret uden de er kristne? Det er ikke sådan, at ved at man bliver konfirmeret, man gennemgår konfirmationshandlingen, at man så bliver frelst. I vores kirke, der lærer vi, at den eneste grundlag for at blive frelst, det er ved at tro på Gud. Troen på Kristus, troen på Faderen, Sønnen og Helligånden, det er den eneste vej til frelse. Vi kan ikke
gøre en masse gode gerninger. Vi kan ikke tro, at vi i os selv er så gode, at vi kan opnå evigt liv. Vi opnår evigt liv kun ved tro på Jesus Kristus. Og tro, det er tillid. Det vil sige, det er ham, vi regner med, at han vil tage sig af os. Det er ham, vi klynger vores håb til. Det er ham, vi venter, at han vil komme igen en dag. Tak for din tid. Velbekomme.